Vi bliver lidt i musikkens verden, eller i improvisationens. Nu har jeg fået to gæster i studiet. Over i hjørnet under studiets vindue her sidder jazzpianisten Oscar Gilbert, bøjet over sit keyboard. Og foran mig har jeg Claus Høgsbro. Godmorgen. Godmorgen. Beat, poet og spoken word digter. Oscar Gilbert, Claus Høgsbro, I har spillet sammen i nogle år med mange live optrædener sammen. Men nu har jeres samarbejde mundet ud i albumet Nøgne som nyfødte, der udkom på Ex Libris i går. Vi skal høre et par live numre fra pladen, hvis man kan sige det sådan. Det er jo svært, men det skal vi også snakke om, for de er improviseret, så I har svært ved at opføre dem igennem. Men der er alligevel et nummer, som I har indstuderet lidt mere end normalt. Claus Høgsbro, hvad er det for et? Jamen, det er titelnummer fra pladen, der hedder Nøgne som nyfødte. Det er en af de eneste numre på den her plade, der er impro, vi ligesom kan gengive igen i den form, som det er skabt i improen. Og hvordan kan det være, at man kan gengive improvisation, når man nu ikke kan gengive de andre numre? Jamen, det er egentlig noget så absurd som, at vi blev inviteret til Finland og optræde i Helsinki, og udover at have fornøjelsen af at stå der over for en masse finnere og spille og læse danske digter op, så var vi også på det, der svarer til Godmorgen Danmark, så bare Godmorgen Finland, kunne man sige, og der skulle vi levere et nummer af en improplade, så der var vi simpelthen nødt til at sidde og lytte pladen igennem og sige, hvad var det egentlig, vi lavede på den plade? Så derfor så kan vi titelnummeret Nøgne som nyfødte fra pladen og navnet samme navn. Og her til morgen får I lov til både at spille det og også improvisere lidt senere. Men værsgo til jer begge to. Her kommer Nøgne som nyfødte. Ser solen male trækronerne bøbernrøde. Fly og fugle flakser på nattehimlen, før de finder ro i mørket. De sidste stråler kravler akkurat over længens tag, glider gennem vinduet og projekterer musvågen på bogregionen blødt på det skrå loft. Nøgne som nyfødte, står træerne, rækker armene i vejret, fødderne plantet i den frostramte jord, krogede fingre pegende stjernerne på himlen ud. Lamperne blinker og flyene tisser, bader og dragøres netter i guldigt lys, en knitrende nattehimmel, Amars pejsevideo, projekteret på teltduen. Flyene daler brølende mod jorden, med buen fuld af badegæster, tanket op til hverdagen, før drømmedestination, nu Amar, ventetid, taxa hjem, og tanker på blomsterne, om de overlevede, den manglende, daglige rutine. Siger du, at smider nærmest bogen fra dig her på bordet? Ja, det blev ikke til så meget søvn. Vi fejrede pladen i går. Vi fejrede pladen i går, ja. Og tillykke med det så. Tak. Og så træder du nærmere her på en mikrofon også. Jamen, tak for det. Det var så Nøgne som nyfødte. Ja. Jeg sad og forsøgte at følge lidt med i billederne der, og flyet med buen fuld af gæster. Hvad handler det egentlig om? Jamen, det er egentlig lidt, kan man sige, et afstik af, hvad jeg plejer at skrive om. Normalt så er jeg måske, kan man sige, inden for beatpoesien storbysromantiker. Her har vi nogle billeder af både naturen og at både fly og ting, der skaber nattehimlen. Og det er egentlig fordi, at digtene er skrevet, da jeg sad ude i Dragør og på en gammel bondegård, og sad og så al den her natur og fantastiske fly og fugle, der var derude. Så det er natur. Det er længsel måske ud af at rejse eller komme hjem igen, og det er hele den her fantastiske nattehimmel eller morgenhimmel, som man har en gang imellem, hvor både flyer og fugle flakser på, og det er ligesom det, digtet kaster sig ud i, kan man sige. Og Oscar Gilbert, når nu så Claus Høgsbro kommer hjem med sådan en oplevelse der fra Dragør, med en masse billeder i hovedet, så er det så dit job at finde noget musik. Hvordan går du til den opgave? Altså, jeg
jeg prøver meget, jeg laver en improvisation, hvor jeg fokuserer meget på at skabe en følelse eller en stemning. Jeg tænker ikke altså, så kompositorisk, men jeg laver en improvisation, der fokuserer på at skabe en stemning, som er, det kan være mange forskellige stemninger, og hvor at Claus så finder nogle digte, der passer til den stemning, jeg lægger. Jeg laver mange forskellige stemninger undervejs, men han finder så simpelthen noget, der passer til. Så du står, Claus Høgsbrug, og bladrer lidt i dine udgivelser og ser, her er der noget. Ja, det gør jeg. Altså, det er de toner, som Oscar, kan man sige, fodrer mig med, både når vi har indspillet den her plade, men også når vi er ude live. Det så sætter sig en tankerække eller en følelse eller en farve i gang i mig. Og så griber jeg til mine 7 digtsamlinger, jeg har skrevet, og så finder jeg det, som jeg synes, jeg skal male med oven på det, som Oscar ligesom har formet eller sat i gang. Og så kan jeg enten følge ham, eller jeg kan udfordre ham med at sige, nå, nu farver du med den farve, så tror jeg, jeg går med, men jeg topper også lige med den her. Og hvordan er jeres indbyrdes styrkeforhold der? Veksler det lidt frem og tilbage, eller hvem er sådan... Det lyder som om, Oscar, du så er jo toneangiven, fordi du sætter en musikalsk... Ja. Ja. Men så bliver du også udfordret. Jamen klart, altså nogle gange... Altså, vi gør begge dele, hvor at både nogle gange passer det med, at vi går samme vej, finder nogle ting, der klæder hinanden, og andre gange, så kan vi prøve at lave en spænding i musikken, hvor jeg spiller en stemning, og Claus kan lave et eller andet vanvittigt improvisation hen over det, for eksempel. Nu hørte vi lige indslaget før her, Keith Jarrett, for meget ros for sin improvisation på kirkeorgelser. Hvordan vil I, og der er mange musikere, som improviserer i øjeblikket, hvordan vil I beskrive jeres egen improvisation i forhold til, hvordan andre går til den genre? Jamen, jeg tror, inden for mit fag, altså der, når man snakker om den frie improvisation i digtning eller forfatterskabet, så er der mange, der ligesom har en grundform på det, at sige, vi har den historie, og så går vi ud fra den. Vores er 100% fri impro, det vil sige, at for at jeg kan lave en improvisation af tekstmæssigt eller det verbale værk, så tømmer jeg fuldkommen hovedet, inden vi laver noget. Så når Oscar og jeg laver en plade som nøgne som nyfødt, jamen, så fokuserer vi på hinanden og på, hvad kan man sige, vores eget håndværk, og så går man ind til at lave et fælles værk, og der er man nødt til selvfølgelig både at trække alt det med, man har erfaringer, men man er også nødt til at glemme alt det, man har, for at stå i nuet og placere den farve, man føler med lige der. Det vil sige, at hvor nogen måske vil læne sig op af noget, jamen så tømmer vi fuldkommen alle tanker om, hvad der var engang, og så går vi ind og skaber det i nuet. Så det her var på mange måder et lidt atypisk eksempel på jeres stil, fordi det jo faktisk var næsten sådan en halvforberedt improvisation. Ja, vi er slet ikke vant til det. Men Oscar Gilbert, hvad er det sværeste ved at improvisere? Jeg har gjort det, siden jeg var lille, det er meget min tilgang til det. Det sværeste ved at improvisere, det er måske at variere det og gøre det interessant. Og en anden ting kunne også være at lave et kompositorisk forløb, hvor at vi starter i en stemning, bliver i den stemning, altså både laver en improvisation, som samtidig har en fornemmelse af, at det bliver et nummer, bliver i en stemning. Uden at du på forhånd ved, hvad det er for et nummer. Ja, præcis. Jeg går bare i gang, og så bærer stemningen derhen, hvor den skal. Men hvis man er i stand til at lave en improvisation, der samtidig, altså man ved ikke, hvor det starter, man ved, hvor det starter, men man ved ikke, hvor det slutter. Men samtidig, hvis man kan binde en sløjfe på det hele vejen, sådan, så det får en fornemmelse af, at det er et værk. Det der samspil, I jo så har med hinanden i improvisationen, en slags livtag med hinanden, bliver det aldrig til et skænderi? Ikke nu, vil jeg sige. Nej, det tror jeg ikke kommer til at ske. Altså, det er jo det, der med, når to, hvad kan man sige, stolte håndværkere møder hinanden. Altså, det er jo for mig, jeg skriver mine digtsamlinger, og det er jo ligesom mit fag. Og udover det, så laver jeg det verbale værk, som så er den her improvisation. Og Oscar har jo også, altså han sidder og skriver musik til daglig, og så laver han impro sammen med mig. Så når vi mødes, så er det jo sådan, så giver jeg 2 og 2, det giver ikke 4, det giver 60. Og derfor så er det ikke skænderi, man åbner rigtig meget op og følger efter, og man mærker hinanden. Og bliver nødt til både at følge sig selv, men så sandelig også hinanden. Og det er der, det smelter sammen, tror jeg. Eller det er det, der lykkes. Det er vi nødt til at høre lidt om. Oscar, vil du ikke sætte dig tilbage ved keyboardet? Lad gå. Og så vil jeg give en lille benspænd. Nu er klokken på det lille røde ur her i studiet 8:55, og så er der gået 20 sekunder. Og klokken 9:00, der bliver vi meget brutalt. Det gør man her. Det er afbrudt af radioavisen. De har sådan en lille knap, de trykker på, og så suger de al æder til sig. Så nu kunne jeg give et lille stikord, det havde lovet at give dig, Claus. Ja. Det kunne for eksempel være rentetilpasningslån. Ja.
Og så er det jeres ansvar at ramme 9.00, og det er der 4 minutter og 20 sekunder til. Værsgo til jer. Hun har siddet i banken i rigtig mange år, og havde måske drømt om noget andet. Man kunne se sig selv sidde og kigge ud af vinduet, når hun sad i banken og arbejde med lån, og alle dem, der kom ind i banken, bare ville hæve penge, men de penge kunne ikke hæves mere, fordi der ikke er kontanter i bankerne, men hun sad der og kiggede ud af vinduet, hun drømte om noget andet det øjeblik. Hun kunne måske stå derhjemme og forberede sig til at bare arbejde det øjeblik, hun holdt stadig af jobbet i banken, men i gang imellem blev det også for meget, og nogle gange var alle de lån, alle de med rentebisse lån, var alt for meget, men hun har lånt ud til alle mod de vigtige ting. Hun har engang lånt nogen til, der har fået en ny virksomhed op at køre, hun havde tænkt på, at det var trods alt noget, hun havde været med til. Når hun sad der i det der grå lokale og så sin kollega og måske tænker på noget helt andet. Det begyndte at snakke om fredag nærmest, og selvom det var tirsdag, så kunne hun godt drømme sig hen. Hun kunne sidde og kigge ud af vinduet. Hun kunne måske se fugle flyve hen over himlen, og hun i det øjeblik, så kunne hun se sig selv måske som bartender på en eksotisk bar et andet sted i verden med andre mennesker omkring, som alle de drømme, hun måske havde levet i, når der hovedet i det øjeblik. Og der er hun, når hun sad der på kontorstolen og vippede, så lænede sig tilbage, var der som om hun lænede sig ind i drømmene. Hele vejen ind i drømmene. Hun kunne læne sig hele vejen ind i virkeligheden. Når hun sad der en gang imellem, så glemte hun bare på kontorstolen. Den kontorstol blev måske mere surfbræt, det var det, hun drømte om i det øjeblik. En gang imellem, når hun sad der, skulle hun ligesom bare mærke himlen favne hende. Hun kunne bare mærke, hvordan skyerne lagde sig om hende, hvordan det lå på skuldrene af hende. Når hun sad der og vippede på stolen, så var det som om det ikke var en vippe, der stod, men det var et helt andet sted, det var et helt andet univers, der var nogle helt andre mennesker, der var der i det øjeblik. Hun kunne sidde der og drømme sig langt væk. En gang imellem, når hun sad i banken, så kunne hun ligesom ophæve virkeligheden. Det var som at gå ind i Narnia-skabet og bare dukke op i det helt andet univers. Og en gang imellem, der kunne ligge, der kom ind og spottede, der nogen, der kunne låne penge, så sagde hun nej eller ja. Hun sagde måske noget helt andet. Måske svarede hun bare på sig selv, hvor hun sad og drømte om det øjeblik. I det øjeblik, hun stod og kiggede på bogreoler, uendelige renter, uendelige tal, uendelige kolonner, alt det, der kom ind med, var lige meget. Hun kunne næsten skabe en hel illusion, alt det, der var i det øjeblik, kunne hun bare læne sig ind i alt det, hun har drømt om. Hun kunne læne sig ind i barndommen, alt det, hun har set, eller det, hun føler, hun kunne huske, hvordan det lugtede, da hun som 4-årig helt stille kravlede ned under hækken ind til naboen, hvor hunden altid gøede, og hun var bange for, at når hun kom derind med det øjeblik, så gjorde det ikke noget. Ingen gang hunden var hun bange for, når hun lå der som barn og drømte om alt det, hun skulle opleve. Hun kunne måske være pirat. Hun kunne måske være hele verdens ejer, når hun kravlede ind under hækken til naboen. Hun kunne det øjeblik, så kunne hele verden være hende, så det var som om hele verden var anderledes på den vej, når hun stod der i den fremmede have. Når hun sad der på kontorstolen og lænede sig bag, så var det som om hun igen kravlede ind under hækken til en forbudt verden, en helt anden verden, en verden, der ikke var inviteret indenfor, men hun gjorde det. Hun kravlede ind under pigtråden til uendeligheden. Hun drømte himlen ned i nærheden af, hvor hun var. Hun turde, hun drømte, hun ville, og når hun sad der en gang imellem og skrev på papirerne, når hun drømte om, at banken ikke bare var banken, men det var noget helt andet, så var det som om hun kunne trække barneverden, hele det IV med ind i verden. Hun kunne sidde der. Hun kunne sidde der helt stille. Hun kunne næsten høre stolen knirke. Og en gang imellem, hvis der var der en kollega, der stak hovedet ind og sagde, skal der noget med, eller skal der med, eller hvad de sagde, men hun vidste det ikke. Det var lige meget, hun hørte det ikke. Hun vidste bare, nu sad hun der og malede verden virkelig. Hun sad og malede verden virkelig med sine drømme, med sine planer, eller sine ikke-planer. Alt det der ikke-alvor, alt det der er plads til drømmen, alt det skabte hun i det øjeblik. Hun kunne sidde og male, hun kunne sidde og tænke, hun kunne sidde og føle i det øjeblik. Og når hun sad der, knirkede på stolen, og naboerne kom ind og sagde, Så kunne hun sidde og male, og hun skabte det univers. Hun sad der, og mens alle andre grinede af hende og sagde, det er ikke der ingen mening. Så en gang imellem, så blev hun helt tilbage i virkeligheden. Al den virkelighed, hun prøvede at slippe. Al den fast husleje, alle de lån, alle de planer, alle de der, du skal gøre det her. Alt det der hår, du skylder lidt for meget, du har ikke betalt det tilbage igen. Alt det, i et bræt sekund, blev det hævet tilbage af hende. Og selvom hun sad der og lænede sig tilbage i stolen, så var der som om, tænkte hun, at det ikke holdt alligevel. Det var som om, hun blev mindet om, at der var noget, der flexlån, forførende flexlån, og hvad fanden de ellers sagde. Hun skulle låne penge og købe større hus, eller en bil, der kørte hurtigere, eller måske bare få et bredere og hurtigere fjernsyn, selvom de sendte det samme hver dag, tænkte hun. Og i øjeblikket så tænkte hun, det var som om hun blev hivet tilbage til virkeligheden. Det var som om, det var en brat opvækning i det øjeblik. Det var som om, sagde hun. Det er som om, der altid kommer nogen og trykker på knap, og det var som om, der altid er nogen, der stopper. I det øjeblik, så stopper det, som om det aldrig har været der før.